Det kan godt begynde at rydde målebærne op og gøre dem rene. Hvad siger klokken? Ja. Skal vi bare pakke sammen? Kom her, du kan sætte dig ned lige og kigge på, hvad de har muligheder. Der er en sikker til for ham. Vi har jo skrevet noget, har ikke det? Jeg har noget teori om det omkring. Du er nødt til at sætte en arbejde lidt med det. Vækst og så videre, hvad I har idéer. Det er godt nok vigtigt, begge to er syge. Hvordan går det her? Hold da op. Nu må du ikke gå ind over i filmer. Nej, det er ikke så tæt på mig overhovedet. Filmer? Og så ser man sådan en aflejring af... Vi ser dråben. Ja, fantastisk. 2,5 minut. Det må jeg sige. Der er gået halvandet. Ja, sulte. Ja. Det kan man ikke gøre. Det er ikke fordi, at de skal zoome lidt ud, måske, hvis de alle sammen kan være. Og de kan selvfølgelig, jeg tror, det er teknisk, de lukker på. Kasper? Jeg er så nødt til lige at løbe, jeg skal lige snakke med alle kommende i studietur. Men jeg går lige op og tænker, at de har ryddet op for os, i hvert fald. Jeg tænker lige, at der er ryddet op herovre. God tur. Du siger det afsætning. God tur, ja. God weekend også. Og god weekend, vi ses i næste uge. Klara, vi kan godt aftale, at det Karsår, hvis du vil. Det kan du lige tænke over. Ja. Så fanger du mig i tredje modul. Der har jeg nemlig ingen, der har jeg ikke undervisning. Så jeg er inde på lærerværelset, det er 24,5. Jeg prøver... Og du synes stadig, at det er den bedste dag at fortsætte med? Fotosyntese skal vi nok, kan vi godt få til at virke. Det vil lige gøre en god idé at starte noget helt nyt. Så vi prøver at lukke med Kasper. Umiddelbart synes jeg, at I skal måske fortsætte ud af det, I har. Fotosyntese kan vi godt, så det skal vi nok få til at virke. Jeg tror ikke, at det kan virke. Jeg må lige høre, hvordan der er gået galt. Ja. Det virker helt vanvittigt. Jeg kan også lige prøve at skrive til jer. Ja. Der er meget mindre gruppen der. Så skriv lige til mig i lektion, så jeg kan se det. Så vi mødes, når du kan slutte lige for at gå på billedkunst. Ja, du er væk i et kvarter på billedkunst. Skriv lige til mig i lektion. Det giver bare kultur. Og så kommer du ned, så kommer du bare lige til lærerværelsen og fanger mig. Klokken 7:12 eller halv 1. Skriv lige til mig, hvis jeg kører fra dig, så regner jeg med, at de selv sætter Karsten og sidder over hjemme eller nævner. Ja. Nu vil de høre Kasper, hvad han har i sit dæk her. Nej, det kan vi ikke nå. Nu går det tilbage. Der er 10 sekunder igen. Så du skal til at rejse op og fjerne vandet. 3, 2, nu.